Forskriften for en ret linje ser sådan her ud. Jeg skal bevise, at B er skæringspunktet på y-aksen, så jeg starter med at tegne et koordinatsystem. Det her er y-aksen, og det her er x-aksen. Og så tegner jeg en linje, som vi kan forestille os er grafen for f. Og skæringspunktet med y-aksen er der, hvor at x er lig 0. Derfor sætter jeg 0 ind på x's plads i forskriften. Så det ser sådan her ud. F er 0 lig a gange 0 plus b. Og a gange 0, det er 0. Så derfor kommer der bare til at stå b. Og f af x er det samme som y, så derfor kan man skrive y er lig b.